Jake a like toy. Velkommen til. I dag der skal vi lege med biler, der skal køre ned af en meget stor rampe. Der er tre forskellige ramper her, og så kan vi køre med biler. Nej. Hvad er det? Skal vi kigge? Så kører vi med bilerne, ikke? Ja, det er sejt bil. Nu skal det op, ikke? Kan du vise, hvordan man gør? Ja. Skal den derned? Okay. Og en anden bil. Og en tredje bil. Skal også derhen. Politibil. Politibil, ja. Fordi. Biler. Så kan vi sætte bilen op her. Der er også politibil her, ikke? Ej, det var flot! Skal helt op på toppen. Bilerne skal helt op på toppen, ikke? Og så kan de køre ned. Ikke? Ja, de skal helt op på toppen, ikke? Toppen, ja. Og så trykker vi. Hvor trykker vi? Og det. Ja, det her det er nummer 1. Det er 1 her, ikke? Og det er 2. Og det er 3 hernede, ikke? Og så kan du trykke, og så kører bilen ned, ikke? Det her det er en gul bil, ikke? Gul bil. Herop. Så er der en gul bil. Hvad siger den gule bil? Åh nej, jeg er bange. Åh, jeg er bange for at køre ned. Der er langt ned. Bare gik ned. Bang! Ja, og den bil er også bange. Åh nej, jeg er grøn. Jeg er bange for det grønne. Det var en hurtig bil, den her. Ui. Så skal vi herop igen. Med bilerne. Sådan. Er I klar, biler? Yay! Vi har flere biler. Den findes afsted, den der. Den er hurtig. Så har vi 3 biler klar. Tryk! Den kom til skade, den bil. Så har vi nogle nye biler. Og politiet er her til at holde øje med, at der er ikke nogen biler, der laver ulykker. Må jeg ikke ramme ind i politiet? Det er forbudt. Ej. Bina. Ja. Skal bilerne op her igen? Så prøver vi, ikke? Switch bus. Ja, det er rigtigt. Det er sejt. Det er politibilen, ikke? Og politimanden, han falder ned. Ja. Sådan. Vi har fået en jætteridder. Det er Luke Skywalker. Han er kommet og kigget på biler. Han skal finde ud af, hvilken bil han vil have. Nu har han deltaget i mange film. Så han har tjent en masse penge. Så han har nok råd til en bil eller to. Og det går godt til bilen. Ja. Nå. Hvilken bil skal vi have? Hva? Kan vi få bilerne op igen? Skal vi se, hvilke biler vi kan få op her? Ja, det ligner jo næsten. Det er jo et lys svær, han har her, ikke? Det er et lys svær. Ja, jeg er sej. Men nu skal jeg vælge mig en bil. Så går vi herover og kigger, hvilken bil vi skal have.
Ja, hvilken bil skal vi have? Skal vi have den hurtigste bil? Ja. Den bil, der kommer hurtigst ned, det bliver den bil, vi skal have. Biler! Ja. Biler! Ja. Og det er biler! Åh, pas på. Det går biler! Ja. Skal vi se, hvilken bil det er, der kører ned først? Ej, det var en sej bil. Skal du skubbe til mig? Skal du skubbe til mig? Jeg er her for at købe biler. Hvor meget skal du have for den hvide bil der? Åh! Oh, skal du smadre den her bil? Åh oh, nej. Jeg skal op på bilen her. Lad mig lige prøve den her bil her. Lad mig prøve bilen. Den kører godt. Den kører godt, den her bil her. Det gør den. Den kører rigtig godt, den her bil her. Jeg holder ikke særlig godt balancen på bilen, det synes jeg ikke. Jeg falder jo ned af bilen. Åh oh, nej, ja, skal vi prøve at gå op på bilen? Ja. Ja! Dumme bil! Dumme bil! Luke Skywalker siger farvel og tak til den her bil her. Det er en dum bil. Så, okay, næste bil. Næste bil. Nej, vi skal have en gul bil herovre. Luke Skywalker vil gerne have en gul bil. Okay, så har vi en gul bil her. Er vi klar til at prøve den gule bil? Fordi hvis jeg kan stå på den, så kan jeg få den. Lad os se her, om vi ikke kan stå oppe på den gule bil. Den gule bil. Nej, det er en bil, der passer til mig. Det er en bil, der passer til Luke Skywalker. Her kan jeg ikke falde ned. Det er en perfekt bil, der passer til mig her. Det er en Star Wars bil. Den er rigtig god. Og ja, politimanden har også fået en bil, han kan stå ovenpå. Så kan vi se, hvor langt vi kan køre uden at falde ned. Jop, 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 min næse. Det gør ondt i næsen at falde ned. Det er at gøre ondt i næsen. Vi prøver en gang til her. Så går vi op på bilen for at se, om vi kan køre en lille tur med bilen. Så drejer vi bil. Au, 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 min nakke. Det gør ondt i nakken. Det er, det gør ondt at købe bil. Og afprøve bilerne, det gør rigtig ondt. Så prøver vi en gang til. Vi skal jo prøve at køre alle biler, vi må. Vi er jo rige. Vi er jo rige, vi kan jo prøve en masse. Gå nu væk, politi. Gå væk. Så skal Luke Skywalker, som næsten ejer politiet med alt hans penge. Han skal lige prøve den her. Gule Porsche, eller hvad det model det nu er. Eller Lamborghini, det har jeg ikke forstand på. Jeg betaler bare. Ja, jeg betaler bare alle de penge, det koster for den her. Hvad skal du have for den her bil her? 3 milliarder, okay. Okay. Det, den er jo også værd, den her bil her. Den har... Vi prøver en gang til. Altså, den her bil, den var god, men den er lidt farlig for sjælen og kroppen, den her bil her. Den er farlig. Den er farlig. Skal vi stå oven på den? Vælg ned! Ja. Så tror jeg godt, vi kan prøve at køre den igen. Er politiet klar derovre i baggrunden for at afprøve den anden? Skal vi prøve at skubbe lidt? Åh nej! Jabba-dibi-dibi! Åh nej! Luke Skywalker, hans bil! Jamen, det kører jo for ham. Det kører for... Jamen, jeg har jo succes, siger Skywalker. Når jeg har succes i filmen, så har jeg også succes med biler. Bip, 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 bip. Gå væk alle sammen. Nu kommer Luke Skywalker ned gennem byen. Ah! Op igen med Luke Skywalker. Så er Luke Skywalker på toppen af bilen. Og så kører vi med bilen. Ligesom et skateboard. Kom så, kom så. Yeah. Vi kan godt køre. Nu skal jeg bare håbe på, at jeg ikke kører ind i en Transformer eller et eller andet. Fordi så gider jeg ikke
så tager jeg sgu hjem. Hvad er det? Hvad er det, der foran mig? Stop bil! Der er en transformer! Nej! Godnat! Jeg gider ikke mere. Jeg lægger mig til at sove i 100 år. Jeg lægger mig til at sove. Jeg gider ikke, når en transformer blokerer min vej. Nej.